Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder klar her ved symaskinen, og det er for at vise jer, hvordan man skal sy en ærmeslis. Sådan en slis, som ofte er kombineret med en manchet. Det kan godt se lidt indviklet ud, og det kan lyde meget forvirrende i en syvejledning, hvordan man syr den her slis. Men jeg vil vise jer nu, hvordan I fint kan lave ærmeslisser. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har lige klippet det nederste af et ærme her. Jeg har klippet en stolpe her til slis, og jeg har klippet en manchet, hvor jeg har strøget fliseline på halvdelen af højden af manchetten. Alt det her er jo noget, I klipper efter mønsterdelene til det mønster, I nu skal sy. For eksempel har jeg her det nederste af et ærme, og her er slisen markeret op her. Og den har jeg så lige tegnet op på vrangsiden af mit stof her. Og den slis, den skal vi simpelthen starte med at klippe op, inden vi skal have slisen syet på. Så jeg klipper simpelthen op langs med den markerede streg. Sådan der. Det tjek, man lige kan lave, inden man går i gang med at sy, det er, at ens slis er lang nok, så jeg folder den lige her på midten, og så holder jeg den op til toppen af slisen. Og jeg har rigeligt at arbejde med her, så den er lang nok til slisen. Så skal vi i gang med at sy. Når jeg skal sy slisen, så skal jeg arbejde med retsiden opad på mit ærme. Og jeg skal også have retsiden opad på min slisbelægning. Så jeg lægger her slisbelægningen ind til symaskinen. Og så lægger jeg mit ærme ovenpå, og jeg har sådan lige godt 2 mm fra slisbelægningen og ind til ærmet kommer på. Og så syr jeg 2 mm længere ind, det vil sige, at jeg sætter symaskinen ind her. Vi syr lige og hæfter her. Så skal vi have slisen åbnet op. Og når jeg kører hernede langs med sliskanten, så kører jeg med de der godt og vel 2 mm sømmerum. Og nu nærmer jeg mig spidsen. Så lader jeg spidsen glide ud, så spidsen kommer ud og læg cirka de her 4 mm fra. 4-5 mm fra arbejder vi med. Så jeg kun lige præcis har fat herinde i hjørnet. Jeg skal være sikker på, at jeg har fat i stoffet. Stopper lige med nålen nede. Folder mit stof videre. Trækker over her. Og så skal jeg jo så med det samme få sømmerummet ud på de 2 mm igen. Sådan der. Det er en god idé at bruge nålen nede funktionen, hvis I har det på symaskinen. Og så retter jeg op igen, så jeg igen får de samme sømmerum her lige omkring de der 2 mm ned til bunden af slisen. Så nu har jeg her et sømmerum, som flugter hernede langs med kanten. Så får ærmet lov at glide ud, og jeg har lige fat her aller yderst. Og så glider sømmerummet ind igen og får fat og har den samme linje ned langs med slisen her. Så skal jeg lige presse, og det kan jeg gøre med mit strygejern eller med min sømrulle. Så jeg lige får sømmerummet presset ud i slisen. Sådan der. Så skal jeg folde slisen ind. Og jeg laver her
et ombuk på slissen en gang, og så bukker jeg over, så jeg lige dækker den syning, jeg lavede i første påsyning af slissen. Så folder det simpelthen sømmerummet ind og folder en gang til. Sådan her. Og så skal vi så sy vores slis fast. Og det er bare med en smal kantstikning. Og jeg skal altså dække den stikning, jeg har her, hvor jeg har syet slisen på, den dækker jeg her med sømmerummet. Og I er selvfølgelig tilladt at sætte nåle i, hvis man bedst kan styre det på den måde. Heroppe i spidsen, ind lige og dæk påsyningskanten. Afslutningen her. Så blev slissen bukket ind over, og jeg har dækket min påsyningssøm, og jeg har fat helt heroppe i spidsen og ned på den anden side her. Jeg klipper lige ren for den der ekstra længde, jeg havde at arbejde med. Den skal vi ikke bruge til mere. Og væk med trådene her. Så nu har vi den her, der ligesom titter lidt ud. Så skal vi lige have sikret den her op i spidsen, for det er jo klart, at vi har ikke ret meget sømmerum helt herude i hjørnet. Så jeg lægger den nu dobbelt ret mod ret. Sådan her. Og nu skal jeg så sy ind over slisen. Og lige så snart jeg lige falder ned på ærmet, lige et sting inden, så holder jeg med nålen nede. Og så skal jeg sy op, så jeg ligesom laver et lille bitte indsnit her. For at lukke det her ind, og for at sikre, at den ikke kommer til at skride i sømmen her. Så her syr jeg og får lige hæftet hen over slissen. Og jeg er bare sådan lige en 3-4 mm ned over slissen. Og nu kommer jeg med nålen lige ned over slissen og ud i ærmet. Der stopper jeg med nålen nede, drejer. Og her ligger mit ærme med trådretningen rigtig heroppe af, så jeg ikke får lavet nogen skæv indsnit. Og så fader jeg simpelthen indsnittet ud ved at køre lige sådan en centimeter op over slissen og fader ud over kanten her. Eller falder ud over kanten her. Og jeg fortsætter egentlig bare med at sy, fordi den snoningsting, jeg laver, det giver den hæftning i tråden, som får lov at hænge her. Og så har jeg altså her lukket slissen og syet op i ærmet. Og det betyder, når vi nu åbner op, så har vi en meget fin slis, der kommer herned og bliver puttet herinde under. Og det her, det er sikret godt. Det er ikke sart i det punkt her, fordi samlingen af slisen er helt herinde bagved. Så skal vi gøre klar til at sy manchet på. Det er forberedelse, jeg lige gør, inden jeg syr ærmet sammen, det er, her har jeg det store stykke ærmet, det er om mod forstykket. Det lille stykke, det er altid om mod bagstykket eller om mod bagærmet. Så jeg hæfter lige min slis her på den, der vender om mod forærmet. Simpelthen bare lige for at holde slisen på plads hernede, når jeg skal sy manchetten på. Men det er altid nemmest at holde styr på, hvad jeg får bag, mens vi har et fladt ærme, inden vi syr ærmet sammen. For når nu ærmet bliver syet sammen, så kommer manchetten her ned over, og så vender slissen rigtigt. Så skal jeg lige forbi min overlocker og sy ærmet sammen, og så skal vi sy manchet på. Så fik jeg syet mit lille ærme sammen her, og jeg har min
ærmeslis, og nu skal vi have manchetten syet på. Jeg arbejder med ret siden ud af på mit ærme, og her har jeg manchetten, og der er fliseline på den ene halvdel og ikke på den anden. Jeg skal sy i den side her, hvor der ingen fliseline er på, så den ligger jeg klar her under maskinen. Så der er ingen fliseline her, og vi har manchettens længde ned her. Og så lægger jeg ærmet ovenpå. Og starter lige her en centimeter inde. Og det her ærme, jeg syr på nu, der starter jeg her ved bagærmet. Det vil selvfølgelig være modsat, når jeg skal sy det andet ærme på, så er det forærmet. Men her er det bagærmet, og det vil sige, at slidsen er foldet ud. I den anden side har vi jo syet slidsen fast, så vi er sikre på, at vi får det her vendt rigtigt. Så en centimeter inde og en centimeter sømmerum, og så syr jeg ærmet fast på manchetten her. Her kunne være rynker. I det her tilfælde laver jeg lidt læg over til forærmet, men det er efter, hvad dit mønster viser. Ærmesømmen skal pege mod forærmet. Og så kommer jeg herhen til sidst, hvor jeg så lige lægger mit læg, og det vil være angivet i mønstret med nogle hak, hvordan man lægger sin læg i ærmeslissen, eller ved ærmeslissen. Der kan ligge to læg, og det kan også være rynker, som sagt. Men på denne her måde ved at sy manchetten på flat, så er det altid til at få ærmet tilpasset manchetten. Jeg tror, nogen har prøvet at sidde med en rund manchet og skal få den passet ind, og så er der enten for lidt manchet eller for meget manchet. På denne her måde, så har vi fuldstændig styr på, at tingene ligger glat og fint, inden at vi skal til at sy manchetten sammen. Så kører vi hen ud over slissen, som jo er foldet. Det har vi styr på. Sådan der. Så det er altså med ret siden opad, og manchettens ikke fliseline side, vi har syet på her. Og nu skal jeg så sy enderne af manchetten. Så jeg folder sømmerummet op i manchetten, folder ned over og folder en centimeter op her i den anden side. Sådan her. Og så syr vi igen med en centimeters sømmerum. Og så skal jeg lige ud og ramme her. Og husk, I er altid velkommen til at bruge knappenål, hvis det gør det nemmere. Så jeg syr ned, og jeg skal ramme præcis her. Jeg må ikke komme op og ramme mit ærme, men jeg kysser lige sømmerummet, der ligger herinde under. Så blev manchetten syet her for enden, og jeg gør det samme i den anden side. Det er vigtigt lige at ramme uden at få fat i ærmet her. Sådan her. Så har vi enderne syet på manchetten. Så har jeg de to ender syet på manchetten.
Og jeg klipper lige sømmerummet skråt af her i hjørnet, så ikke det fylder. Og så vender jeg rundt i manchetten, og jeg bruger jo mit pincetgreb her, lige flækker sømmerummet. Sådan der. Og det samme i den anden side. Sådan. Og så har vi nu ret siden af ærmet. Vi har flislinen ud af. Og så skal vi bare have lukket vores manchet og lavet en stikning hele vejen rundt. Sådan der. Så er vi klar til at sy en tur hele vejen rundt om manchetten, så jeg kommer herom forbi, hvor jeg startede igen. Og det er bare en kantstikning, det vil sige, så den er bare lige en millimeter inde. Så en centimeter op med sømrummet trækker godt ud, og er sikker på, at jeg har manchetten til at ligge lige, og så dækker jeg lige præcis den syning, vi har syet manchetten på med. Og det er små passager ad gangen, man tilrettelægger, fordi man jo ligesom kører rundt her i ærmet. Stopper med nålen nede. Og så på den korte side her. Og så hen langs med det yderste af manchetten. Stopper med nålen nede. Og vender. Sådan. Så kommer jeg op til, hvor jeg startede, stopper med nålen nede, og så kører jeg lige hen over startstikningen. Og det er den måde, jeg ligesom får hæftet min søm på. Så har jeg her manchetten syet på, og slisen ligger her. Der er lige noget, der forstyrrer øjet her, af sytråd, vi lige skal have væk. Og når vi så lukker slisen henover her, så ligger den rigtig fint op i ærmet. Og så er den klar til at få lavet knaphuller og knapper. Og skal du se en video om, hvordan du laver knaphuller, så finder du den på YouTube her. Så fik jeg syet en ærmeslis med manchet på. Og når du skal i gang med nummer 2 ærme, så husk, det er spejlvendt. Så nu er det bare at hoppe ud i og prøve at sy ærmeslis. Gør ligesom mig her, klip en lille prøve, du har garanteret en rest, lige at lave en lille test, inden du laver det i din fine bluse. Så rigtig god fornøjelse.